Hej sammen og hjertelig velkommen til. Vi sidder inde på Globus, og jeg har en kæmpe god idé. Fordi prøv at se her. Malte og Jeppe, de er nogle rigtig dejlige drenge. De er begge to mods inde på serveren, og de også laver også selv video henne. De har også været med i nogle andre episoder og så videre. Og de er rigtig søde, og de hjælper mig en del og så videre. Og for eksempel her, gave fra den bedste PP'er på Globus. Malte, det er sådan lige mig. Prøv at se her. De giver mig alle mulige gode ting, ikke? Og men jeg kan jo ligesom ikke rigtig give dem gode ting tilbage, for de begge to ved at have sådan 10 millioner eller sådan noget. Jeg ved i hvert fald, Malte har. Jeg ved ikke, jeg er ikke helt sikker på, om Jeppe har endnu. Men det er i hvert fald tæt på. Og så hvis jeg giver dem brød, så kan de ikke rigtig bruge det så meget. Og jeg selv. Gave for snemanden snude. Prøv at se alt det, jeg har fået. Holy moly. Det er da godt nok fedt. Og jeg kan jo rigtig give dem sådan nogle gode ting her. Så jeg bliver nødt til at give gaver igen på en anden måde. Og så tænkte jeg, hvad kunne det søren kunne det være? Så tænker jeg, hvorfor gaver, når man kan prank? Så det vi skal i dag, vi skal prank dem. Og ligesom jeg blev pranket med VH med vand, det tænker jeg er en ret god troll. Så hvorfor skal vi da ikke også lige have noget vand med? Okay, jeg sætter lige sådan hurtigt her op. Okay, så bruger vi halvdelen på Malte, den anden halvdel på Jeppe. Skal bare fylde deres hytter op. Og hvis der er ekstra, så fylder vi resten op med soul sand, sådan der. Det tænker jeg er en ret sjov idé. Det ved jeg ikke. Okay. Lad os lukke døren og hoppe afsted. Men vi skal også lige have nogle skilte, fordi vi skal lige skrive det også, fordi vi ved det også. Ellers er det lidt så trist, hvis vi kan finde ud af, hvem det er. Okay, vi har to skilte, det passer lige præcis. Lækker, lækkert. Okay. Lad os hoppe afsted her, for det er lige her om de bor. Lad os se, der er 63 online, det er sgu da meget nice. Okay, jeg tager en og mad her. Hupti-dupti. Jeg ser, der er en masse nemtekst dernede. Okay. Så er det lige heromme. Vi springer lige i stien, og så hopper vi op her. Lige parkour op her. Hupti-dupti. Og her, vi starter ud med Malte. Okay. Vi har hans hytte her, skal se. Okay. Det bliver rigtig godt. Se. Vi har lige ødelagt hele hans farm sådan der. Så kan vi lige hapse det. Hvad kan vi ikke se, vi skal lige. Nej, vi har for meget vand på os. Okay. Jeg ser, vi sætter en vand der. Så sætter vi en vand her. Okay. Se. 1, 2, 3, 4. Og så sætter vi også, hvad hedder det, en vand der og en vand der. Okay, så bliver det rigtig fucked. Og så hvis vi også sætter en vand der på midten. Kan vi få det til at blive sådan, hvad hedder det? Hvor det bliver sådan flydende, eller hvad skal man sige? Skal tænke mig, hvad hedder det? Jo, at det ligesom, hvad hedder det, bliver sådan, at det ikke er strøm nogen steder. Lad os se, kan vi det? Hvad med lige her? Sådan der, okay. Nu er der altså masser af vand her. Nu kravler vi lige lidt op. Så, der skal da lige være der vand her. Sådan der, whoopty. Okay, vi skal også lige huske at have nogle spande til Jeppe. Okay, vi sætter lige hurtigt sådan noget soul sand der, og så der, whoopty. Og sådan der. Okay, nu er der altså masser af vand her også. Jeg kan se, hvis jeg lige stakker alle de her spande her, så kan vi lige samle nogle af alle de der ting op der. Vi skal lige have en vand her. Sådan der. Hold nu op, han blev godt nok pranket. Se op med de der spande. Se, vi kan sætte en vand her. Nej, det kan vi ikke. Hvor kan vi? Hvis vi smadrer den der burpti og sætter en vand. Kan vi ikke? Nu. No. Okay, så bliver vi nødt til at sætte en vand der. Og så sætter vi en vand her. Lækker. Okay, han er fuldkommen blevet pranket nu med alt det. Og så se soul sand, det ved jeg ikke. Det gør vi over ved Jeppe. Der sætter vi en masse soul sand op. Så, hvad så? Goddag, Jeppe. Nå, hvad så? Det ser godt nok fint ud herinde. Skal vi lige frem med vand. Og så vand der, og vand der, og vand der, og vand der. Aha. Og så sætter vi lige, hvad det soul sand der, så vandet ikke svømmer sådan ind, fordi så kan vi gøre sådan der. Okay, jeg skal se. Op med alle de her spande. Okay, vi siger 3 spande til næste etage, 2 til øverste. Okay, så kravler vi lige her op. Jeg ser 3, 1, 2, og så skal vi se 3, og så kan vi lige lave en mur af soul sand her, smadre lige en fakkel der, og smadre lige en fakkel der,
Og så graver vi lige det resten ind i Soul Sand her. Upti, videre næste etage. Okay, sætter en spand. Sætter spand der, og sætter en spand der. Hvis den så lige kunne... Sådan der. Så flyder den ud til alle de andre sider. Så vi flyder hele... Vi fylder lige hele kanten op med Soul Sand her. Sådan der. Ej, jeg tror de bliver rigtig glade. Jeg er helt sikker på, at de kommer med meget mere brød nu. Åh, sådan der. Okay, det værste kunne ske, at det var de pranket igen. Nå, men det går nok. Så har jeg lige sat nogle skilte op nu. Og nu skal I prøve at se her. Han vil hjælpe. Åh, alt det vand. Ej, hvor er det trist. Og jeg kan heller ikke komme igennem til sin kiste der. Og så har jeg sat skilt her. Åh, er der lige nogle seeds, der bugger der? Kan vi få fat i dem? Giver vi det? Okay. Jo, der har jeg sat skilt her, hvor der står pranked. Haha, hilsen festaben. Muhaha. Åh, de kommer til at hæde mig, de to. Og så ind til Jeppe på kig her. Så se, så går vi herind, og så står der: håber du kan svømme, hilsen festaben. Muhaha. Fan for godt nok lige brug for at kunne svømme lidt, hvis han skal overleve alt det her vand. Hold nu op. Jeg ved sgu ikke lige. Vi ligger også. Se, hvor mange spande har jeg alt. Se, whoopty whoopty. Dun, dun. Okay, sådan der. Så får Malle, han får... Ej, han får lige en spand mere. Han får 14 spande. Så tror jeg, at vi ligger lige... hvad hedder det? 13 spande til Jeppe. Lad os se, vi hopper lige herover. Så de har lidt at samle op med. Lad os se, whoopty, ind her. Svømmer vel lige op. Se, kan vi nå nogle af hans kister? Nope. Så har han kiste herovenpå. Nix. Men kan vi putte dem i ovnen? Se, der og så. Ja, det kan vi godt. Lol, ej, hvor nice. Så ligger de i ovnen. Så når han opdager dem, så bliver han sikkert lige glad. Nå. Det er sgu da meget godt, det der. Det var da en kongeprank. Åh, skal lige, lige fishing rod her. I team, eller hvad? Okay, se, EVH, han er kommet op til os. Hvad så? Han kan lige få lidt her. Han kan lige få nogle seeds, det er han sikkert ikke. Og så tools, det får han også brug for. Hey, du må ikke stjæle. Åh, der er snemanden. Tak for gaven. Jeg skriver lige. Hey, okay. Tak for gaven. Hey, der kommer lige en. Det bygger man champ. Åh, tak. Haps, hjælp til mig. Åh, den var ikke så god. Hey. Ja, tingene. Lol, han er bare leder. Normal leder mig. What? Normal leder mig. Og diamond økse. Oh, fuck. De dræbte ham. Nej, du må ikke dræbe min ven. Han siger... Hey. Pinky og byggechamp. Ro på. Okay, så vi laver bare det her time. Så stiller vi så op i hjørnet, så vi håber bare få et anlæg team. Hej, billebums. Hej. Jeg skal se, kan jeg bruge noget af armor? Ja, det kunne jeg godt lide. Mit diet, det har sgu ikke lige så godt. Og vi har faktisk 50 weed her. Det skal vi lige tilbage med. Se. Er de med mig? Og de løber faktisk efter os. Prøv at se, det er mega smart. Her, der kan bare vende sig om lige pludselig. Så det kan du bare holde folk væk. Prøv at se, præcis, så bliver de bare stående derinde. Så kan de gøre en ski. Og så... Her blev det godt nok lige flækket. Lad os se. Aha, da. Okay, vi har faktisk rigtig meget brød efter den der gaver der. Og så også her. Se en masse keys. Og skal vi se. Åbner lige det her. Sådan der. Eller åbner. Vi tager lige. Se, har vi en økse? Vi skal lige rydde op, fordi vi skal lige fjerne alle skille kister. Så herover der kan vi lige smække maden over i. Der begynder vi at samle en masse mad. Og så ind her med alt det der. Se, resten det kan komme herned. Ind der. Okay, prøv at se, vi har altså rigtig meget jern. Og lapis. Det kunne være, at vi skulle begynde at sælge noget. Har faktisk fået netherward. Vi tager vores jern og kul til spawn. Og så tænker vi, skal sælge det. Jeg ved sgu ikke lige, hvad vi skal bruge det til. Jeg tager lige fishing rod med os. Det er sikkert okay. Goddag. Hej med jer. Så gik vores fishing rod i stykker. Okay, vi løber. Vi skal til spawn nu, og vi må ikke dø, for vi har masser af dyrebare sager. Masser af ressourcer.
Altså, vi har ikke brug for alt det her jern og kul, fordi, ja, altså, det er jo starten, men man har ligesom brug for mine for at kunne skaffe de første penge, og så bagefter, så, ja, så er det bedst bare at farme. Der har man ikke brug for at mine mere, og så videre. Der handler det bare om at farme og flække folk. Okay. Pizza-appen her. Jeg tror, han prøver at snyde mig til at gå tilbage, så han lige kan hugge i mig. Så nu skynder vi os at sælge, og så bagefter kan vi lige gå over til ham. Okay, se, udforskershop. Vi skal huske at sælge en rigtig shop. Okay, sælge. Sådan. Okay, det fik vi lige. Ah, det fik vi sgu ikke rigtig noget ud af. Sælge. Og sådan der. Hey, ho, du kan lige få en økse forresten. Yes, sir. Nice. Nå, men jeg tænker, jeg vil runde den her video af. Hvis I har lyst til at vide, hvem Malte og Jeppe er, så vil jeg linke til begge to ned i beskrivelsen, så kan I bare lige trykke på sådan nogle, jeg laver sådan nogle små links, som I kan trykke på, og så ryger I ind på deres YouTube-kanaler, og så kan I bare lige tjekke dem ud. De laver også Globus-videoer og så videre, så det kunne være rigtig hyggeligt, hvis I lige hopper ind og tjekker dem. Og så vil jeg runde den episode af, og hvis jeg skal prank nogle flere eller noget, så bare skriv, hvem det er, og hvad vi skal lave næste Globus-video, så skal jeg se på det. Men vi ses alle sammen. Husk at smide like, hvis I vil mere. Vi ses. Hej hej.